Her på Egtveds Allé er der mange grønne områder. Der er legeområder i form af basket, legeplads, som I kan se, og generelt god plads til leg for børnene. Vi står nu på basketbanen, som kan benyttes i de tidsrum, der står i husorden. Udover det, her er en anden legeplads, som også kan benyttes. Så når I flytter ind her på Egtveds Allé, så benyt jer endelig af de her faciliteter, som er på ejendommen. Hvis I er i tvivl om reglerne på legepladsen, eller generelt udeområderne, så står det i jeres husorden.